Ja, vi har her på Nødvej i mange år ønsket os et sanserum, og nu har vi endelig fået det. Vi har ønsket os det her sanserum, fordi at det kan være med til at stimulere sanserne hos borgerne, både med lyd og lys, vibration og tryk osv. Vi har fået en vandseng, hvor borgerne de kan ligge, og i den her vandseng der kan de bevæge sig på en anden måde, end de kan i deres almindelige seng, fordi det giver en anden frihed bevægelsesmæssigt. I sengen der kan de ligge og kigge på nogle boblerør med lys og nogle fiberstrenge med lys, hvor farverne på lyset det skifter, når de kaster med terningen. Udover det så er der musik nede i sengen, som kan give nogle vibrationer fra bassen. Vi har mulighed for at sætte noget forskellige typer musik på, alt efter hvad borgerne de har humør, eller hvad de kan rumme. Både hvor hurtigt det skal være, eller om det skal være noget afslappende musik. Derudover så er der kommet nogle forskellige lyseffekter, både hvor vi kan få en projektor op på væggen med nogle forskellige figurer på, eller nogle stjernehimmel eller diskolys. I det ene hjørne af sansrummet, der er der et træ, hvor borgerne de kan vælge at sidde sig nedenunder og bare få de her indtryk, som sanserummet giver i sig selv. Derudover så har vi nogle små sansestimuli, som for eksempel noget sanseskum eller nogle bolde med forskellige aftryk på, eller nogle ting, de kan gå på og få noget stimuli under deres fødder. Vi har allerede begyndt at tage sanserummet i brug, og vi erfarer, at borgerne de er meget afslappet derinde, og de synes, det er rigtig rart at komme derind. Og så har vi også nogle borgere, som synes, det er sjovt at for eksempel kaste med terningen, når lyset det skal skifte og sådan noget.